Fuck, hvad sker der, mand? Nej! For helvede! For satan! Det er færdspolitiet. Har du et kørekort, jeg må se? Ja. Den her, den kører du ikke videre med. Jeg tager pladerne på den. Nej, det kan sgu ikke være rigtigt. For det første, så kører du alt for stærkt. Du orienterer dig ikke i trafikken. Du giver ikke tegn. Du kører simpelthen med hovedet under armen. Og så er der din hjemmeside. Den er totalt forældet. Ingen udstrakt hånd til nye kunder. Ingen signal om, at du forstår eller forsøger at forstå dine kunder. Ingen humor. Ingen video. Du kan ikke engang få den kørt væk fra skrotværdien. Send den til serviceeftersyn, før det er for sent. Hjemmesiden altså. Du kunne jo også købe en helt ny,